Hej bøllefrøer. Hej. Hej bøllefrøer. Hej. Hvad så? Er I kommet udenfor? Hvad så? Er I kommet udenfor? Hvad er det? Er I kommet udenfor? Ja. Er I kommet udenfor? Hvad er det? Er I kommet udenfor? Hvad så? Halløj. Hvad så? En masse spændende ting. Hvad? En masse spændende ting. Hvad? En masse spændende ting. Hvad? En masse spændende ting. Høj. Hvad? Nøj. Hvad så? Hvad så? Ui.